Siger du rulle rulle? Skal bilerne vaskes? Ja. Kan du sige hej til farmor? Kan du sige hej til Traktor Tom? Kan du sige hej til Teletubbies? Kan du sige hej til mor? Kan du sige hej til Mathilde? Kan du sige hej til far? Kan du sige hej til morfar? Hvad kan jeg Ja. Kan du sige hej til Traktor Tom? Kan du vinke til mig? Til kameraet? Hej hej.